og en fodboldforretning. Og det har været sådan i faktisk nogle år, at vi laver et pænt overskud på vores ejendomme, og så laver vi underskud på fodbold, som så mange andre i det her land. Så det, der gør, at vi får det fine overskud, det er, at vi har haft et meget godt år i vores ejendomsforretning, og det er vi selvfølgelig tilfreds med. Men ikke så tilfreds med, at det stadigvæk er et underskud på fodboldforretningen? Nej, det er rigtig svært at få væk. Altså, vi har jo i princippet et Superliga setup. Vi spiller bare i den forkerte række. Altså, vi har en pæn, tung, lønmæssigt i hvert fald trup, og vi har også et meget stort talent setup. Faktisk også et talent setup, der er større end rigtig mange Superliga-klubber har. Og det koster nogle penge, og det kan vi simpelthen ikke finansiere, når vi spiller næstbedste række. Sådan er det. Og du har selv været ude med nogle udtalelser om, at økonomien er presset helt næsten ud over kanten. Altså, der er blevet satset ekstremt meget på den her oprykning til Alka Superligaen. Hvis vi skal kigge lidt på det, er det nødvendigt med det her sådan voldsom pres for en oprykning? Jamen, der er jo det helt specielle, som vi alle sammen ved i den her sæson, at der er tre pladser at spille om. Og det er det ene faktum. Det kommer jo ikke lige igen. Næste sæson, så er der en direkte oprykker og sådan noget playoff. Og derfor er det vinduet til at rykke op jo lidt bedre den her gang, og det bliver jo tilsvarende lettere at hænge på i en Superliga med 14 hold ind på 12, og derfor er det rigtig vigtigt. Så det er det ene element. Det andet er, at vi er i gang med at bygge et nyt stadion til 130 millioner, og det er beregnet til Superliga-fodbold, og derfor gør vi en ekstra indsats for at kvalificere os til det. Og man har set klubber før satse benhårdt på sådan en oprykning, og så nærmest krakelere og massefyring og så videre. En fuldstændig ændring helt indenfra nærmest DNA'en, når det så ikke er lykkedes med den oprykning. Helt dagpraktisk, hvad sker der for jer, hvis I ender med at glippe den her oprykning? Altså, desværre har vi jo prøvet det nogle gange. Vi er jo sammen med AGF, Danmarks førende elevatorhold, og det der sker, hvis ikke vi rykker op, det er, så bliver vi nødt til at tilpasse vores omkostninger. Så laver vi hestekur nummer 4 eller 5. Men vi spiller jo stadigvæk fodbold efter sommerferien, men nok med en anden trupsammensætning end den, vi har. Men altså, ellers er der ikke nogen paladsrevolution, men det er klart, at vi skal i gang med en ganske gedigen sparerunde, hvis ikke vi rykker op. Men vi er så heldige, blandt andet på grund af vores ejendomsforretning, at vi jo er i sammenlignet med de fleste andre fodboldvirksomheder, en ganske solid forretning med en indkapital på næsten 160 millioner. Så vi har bryst til at gennemføre det. Men det, der presser os i virkeligheden i dagligdagen lige nu, det er, at vores likviditet er anstrengt, fordi vi gør de her ekstra ting. Altså vores betydelige indkapital, den er placeret i mursten, og det kan jeg jo ikke betale købmandsregninger med, og derfor er det så vigtigt, at vi får forbedret den regnskabsmæssige situation. Og så er der så snakket meget omkring det her med, er det så slut med professionel fodbold i Silkeborg, altså fuldtidsprofessionalisme, hvis det ikke ender med en oprykning? Nej, det er det bestemt ikke, men man vil komme til at se en trup, der er mindre end i dag, og der vil også komme lidt mindre tyngde i den, altså nogle af de, hvad skal man sige, mest etablerede spillere, dem der er mest attraktive for andre klubber, dem vil vi i samråd med dem og andre klubber forsøge at hjælpe videre for på den måde at lette vores omkostninger. Og så kommer det også til at afhænge meget af i den situation, om vi bliver i stand til at realisere noget transfer. Det mener jeg jo faktisk, at vi har et potentiale til at gøre. Hvis man ser det regnskab, vi har sendt ud i dag, så er vores samlede spillertrup bogført til 125.000 kroner, altså et symbolsk beløb. Så alle transferindtægter går i princippet lige i kassen. Men forløbig så lever vi jo i det håb og den tro, at vi kommer til at klare det, selvom to point i de sidste tre kampe ikke er alt for optimistisk, så tror vi stadigvæk på, at vi har en fair chance for at blive mellem de tre. Det bliver et tæt efterår og et hundeslagsmål, tror jeg. Jeg tror, at Lyngby rykker op, de ligger suverænt et, og så er vi en 5-6 klubber, der kommer til at slås om det, og ingen af de klubber er jo sådan kommet rigtig godt ud her efter vinteren, men jeg tror, vi er klogere om 2-3 uger, hvem der finder stabilitet. Så bare lige her til sidst. Arbejder I så løbende med den her plan B, der hedder, at I ikke rykker op? Er det noget, I arbejder med løbende, eller er det noget, som I så siger, jamen det må vi kigge på lidt længere, når vi ser, hvordan det ser ud? Jamen, vi arbejder jo med det i ledelsen på den måde, at vi har formuleret den plan, som vi agter at handle efter. Men forløbig, så er det jo plan A, vi går efter, selvsagt, og vi kan jo heller ikke gøre noget reelt ved vores omkostningssetup, før der kommer et nyt vindue til sommer. Så lad os nu se, om ikke det bliver den positive løsning. Det tror vi stadigvæk på i Silkeborg. Held og lykke.